det er jo skide godt at få det prøvet jo på turen og se, hvordan det var at køre i. Som udgangspunkt har vi jo lavet det som arbejdstøj. Der var en god stemning, der var ikke nogen, folk havde egentlig ikke ondt på turen, og tøjet blev i den grad testet og prøvet at sidde på. Og det er altid godt at få testet tøj. Det er den eneste måde, vi kan se, om det fungerer på. Så det fungerer, og vi er også begyndt at teste på værkstedet også. Ikke? Jamen, der skete jo det, at vi allerede på turen ned til færgen havde problemer med den første cykel. Så vi missede vores færge. Så missede vi vores tog fra Hamburg. Så måtte vi jo tage en beslutning i Hamburg faktisk og sadle op og køre den lange seje vej ned gennem Tyskland på autobahns. Og det blev til 2 dage på de her gamle cykler. Og det satte jo både maskiner og mænd på en hård prøve. Jeg havde ikke forventet, at vi skulle nå noget på de første 3 dage. Der skulle vi jo bare tage toget ned. Ned til Hamburg på toget, og så chiller vi ned gennem Alperne og kører nogle stille og rolige ture, og tager den lidt derfra til at så ryge ud på 3 dages maratontur. Enten kunne vi blive, hvor vi var, og så vente 3 dage på at blive solskinsvejr, eller også skulle vi køre igennem alt det der regnvejr, ikke? Og det var lidt det der med derhjemmefra, jeg har sådan lidt overbevisning om, at de skal sagtens klare turen, de her cykler. Det er sådan et problem, hvis vi skal gå og skrue en lille smule og reparere lidt og stramme lidt hist og pist. Fint, fred være med det. Bare vi ikke får sådan en gang monsunregn. Så jo, jeg har helt sikkert regnet med, at de vil holde til turen på den oprindelige plan. Så jeg er meget imponeret et eller andet sted over, at både over folk, dem må der blive kørt på, men jeg er også meget imponeret over, at tingene stadig spiller.